I dag der kommer jeg til et draft kun om at tage spillere, jeg synes er undervurderet. Så lad os da se, hvordan det kommer til at gå. Husk på, det er min mening. Men smid like, tryk subscribe, kom med jeres mening i kommentarfeltet. Og lad os da se, om jeg kan begrunde mig ud for de fem valg, vi kommer til at få på hver position. 4-4-2, flad 4-2-2, 4-3-5-2, 3-4-1-2. Hvad er det? Lad os gå med en tremandsformation. Why not? Okay, kaptajn. Lad os se, hvem er undervurderet af disse fem spillere. Vi skal jo altid vælge en. KDB, jeg føler allerede, at han er blevet sat op. Sådan, han har bare været shit i den her sæson. Lad os bare være ærlig. Har han været undervurderet før andet tid? Det har han nok. Garincha, bolden givet, så jeg ved det ikke. Neymar? Nej. Neymar vil altid være i skyggen af Messi Ronaldo den era. Han er nok en af dem, der havde størst potentiale. Jeg tror, alle de her fem, der er det tætteste, der kommer til Son. Men det er virkelig ude af kontekst lige nu, fordi at han har været så dårlig den her sæson. Men udover det, så var han normalt selv, vil jeg sige, ret undervurderet. Angriber posten. Lad os se, hvad vi kan få her. Kan vi få noget, der er en anelse undervurderet? Drogbæk, Kael, Eto, Talisca og Moreno. Tja, jeg ved ikke, med legender, der er det jo også bare sådan. Kan de være undervurderet, når de har icons i FIFA? Når det er så sagt, så hver gang jeg føler, at der bliver snakket op af gode strikers gennem tiden, så føler jeg faktisk aldrig folk nævner Eto. Så i mit hoved, der tror jeg faktisk, jeg kommer til at tage ham. Fordi jeg føler aldrig rigtigt, at det er nogen, en spiller, folk nævner af top strikers gennem tiden. Men det kan måske også bare være, det er mig, der snakker med de forkerte mennesker. I don't know. Jeg tager i hvert fald ham. Angriber på siden af Eto. Lad os se, vi får Marlon, Papin, Dembélé, Kane og Morentes. Undervurderet, det er en svær ting at sige. Jeg føler, at Dembélé er kriminelt overvurderet. Harry Kane, det er også bare sådan det. Folk ved, hvor god han er. Han har måske gået lidt skyggen i den her sæson, på grund af hullet, han var sgu, men han har alligevel lavet 21 Premier League-mål, eller 20 Premier League-mål, tror jeg allerede, det er ret vildt. Især at det Tottenham-hold, som han spiller i. Papin kan ikke sige så meget til Marlon. Ikke fordi han er imponeret med de kampe, jeg har set med ham. Jeg tror ærligt talt, jeg vælger at gå med en Harry Kane. Og det er på grund af, at han før i tiden blev kaldt One Season Wonder back then. Og han er bare blevet ved med at performe. Perform. Og måske den her sæson er lidt undervurderet, fordi at alle bare taler hurtigt op. Og ikke lægger mærke til, hvor vild Harry Kane har været for det Tottenham-mandskab. Så vi har både Harry Kane og Son på undervurderet. Ja, okay, fair. Højre kant, lad os se. Kan vi få noget her, der måske er lidt mere spændende? Okay, jeg er faktisk. Se, for første gang, så er jeg allerede med det samme ret sikker på, hvem jeg kommer til at tage. Solly Marsh tager jeg simpelthen for Brighton. Jeg mener, han er kriminelt undervurderet og kunne faktisk stille have snedet sig ind på det engelske landshold. Hvis han ikke allerede er blevet udtaget, det tror jeg, men det tror jeg ikke, han er. Men jeg synes, han er kriminelt undervurderet for Brighton. Jeg synes, han er en rigtig god spiller. Så det er derfor, vi tager Sandermid. Lad os se. Kan vi få noget spændende på Sandermid? Vi får okay. Igen, jeg føler, problemet er lidt, at spillerne her bliver rated finere i forhold. Måske ikke jo så meget. Jeg tror, jeg vælger at gå med Frankie de Jong. Jeg tror ikke, folk tænker til tider over, hvilket sådan job han gør på banen. Så derfor så tager jeg Frankie de Jong. Også bare i den periode, hvor han blev puttet ned som forsvarsspiller, tror jeg er meget professionel. Så jeg tror faktisk, jeg tager de Jong her. Ja, det kan godt være, at det er forkert. Center midt, lad os se, hvad vi får. Vi får en Vitinha, Valverde, Gravenberg, Modric, Ruben Neves. Igen, rigtig mange spillere, jeg føler er fairly rated. Jeg tror også, jeg vælger at gå med Ruben Neves, fordi han aldrig, altså jeg føler altid, han har været rygtet til mange big six-klubber sidste her, men aldrig rigtig taget det move. Og folk glemmer, hvor ung han egentlig stadig er, og hvor god han måske er for det her Wolverhampton-mandskab. Han har været bedre for det, men jeg tror, jeg vælger at tage ham. Hvis jeg skulle vælge alle de her fem spillere, så vælger jeg ham som undervurder. Den her video, det kan godt være, at den kommer til at sejle lidt. Who knows? Centerbacks, jeg ser. Okay. Ved du hvad? Jeg vælger at gå med nogle Upamecano. Jeg vælger at gå med, og det er også godt kort at få selvfølgelig for fantasy kort, det klæder vi i går. Men Upamecano, jeg føler ikke, der bliver snakket så meget om ham siden, han flytter til Bayern frem for, eller ja, i stedet for at flytte til måske en Premier League klub eller et eller andet. Men han gik fra Leipzig til Bayern, det er sådan den samme liga, måske lidt kedelig, ved du sige. Og da jeg blandt så på PSG, der synes jeg bare, han var et monster for Bayern. Så derfor så går jeg med ham. Han er undervurderet, for mit synspunkt, så er han undervurderet, fordi jeg har ikke set så meget med ham. Og jeg tror faktisk ikke, at han var så god for Bayern. Bak ved siden af Upamecano, og vi får okay. Matip og Luke Shaw, jeg synes, den ligger lidt mellem de to. Jeg giver den til Matip. Jeg synes igen, som sagt, for dig blev steget meget op i årene. Jeg synes også, Matip er en ganske stabil centerback. Shaw bliver talt rigtig meget op, men som nogen har nok været, så rater jeg ikke Shaw som sådan super meget. Centerbacks, lad os se, hvad vi får. Det kan blive lidt biased, det her. Guardiola blev talt rigtig meget op efter VM. Han er lige så gammel som mig. Det vidste jeg faktisk ikke engang fair play for det. Romero, VM-vinder. Synes ikke, han er så undervurderet. Han er mere overvurderet, min mening. Jeg har ikke lyst til at have et centerback, der får et rødt kort hver fjerde kamp. Så nej tak til det. Thiago Silva. Umuligt, at Thiago Silva kan være undervurderet i den her verden. Altså, han er bare fucking god. Han er ikke meget længere. Næste. Nej, ikke ser spillet, så jeg kan ikke sige så meget. Ben White, jeg tager ham. Prøv at, når folk snakker op til, hvem der har været den bedste højre bakke i den her sæson, så har folk så travlt med at nævne Trippier, og jeg ved ikke hvad. Og Ben White,
ligger nummer 1 i ligaen og har været så stabil over på den højre bak, at han aldrig har spillet den position før, og han var centerback i sidste sæson, så synes jeg, det er imponerende, det han har gjort. Og af de 5 spillere, der var der, synes jeg klart, at han er den der mest undervurderet. Målmand! Lad os se her, hvad vi får her. Okay, den kunne godt blive lidt interessant, men Schmeichel er der blandt andet. Så er der en Chesney også, spillet i Arsenal. Juve, jeg føler, at Juve der var så meget midt for ham. Det er ikke, fordi han har gjort sådan sindssygt. Radetzky havde en periode med Liverpool, hvor han lavede mange fejl. Jeg tror faktisk, jeg tager Schmeichel, og det gør jeg ud for at have blandt andet landsholdspræstationer. Der er simpelthen så mange tidspunkter, man måske bare lige hurtigt glemmer, hvor fucking vanvittig han har været for Danmark. Men lad os se, om der er målmand, der kan overgå ham. Vi har en David Rea blandt andet. Jeg føler ikke, Rea er undervurderet, det kan jeg ikke sige. Men ja, det er heller ikke, fordi jeg kan gøre mig klogere på de andre, så derfor så tager vi en Rea. Lad os se, det skal gå lidt hurtigere nu. Okay, lad os se her. Jeg føler ikke, Trent er undervurderet lige nu. Det synes jeg jo er mærkeligt at sige, også når han er i den form, han er i. Det ligt, det er også så lidt, Han var egentlig også ret god i de Champions League kampe, jeg har set med ham. Jeg tror, jeg tager ham. Jeg tror, han er tættere på i forhold til Trent. Hvad får vi her? Ved du hvad? Jeg er faktisk ret sikker på den her. Jeg går med Toni Kroos. Jeg føler ikke, at han bliver talt så meget op over til alle andre. For eksempel Casemiro og Modric i den trio, de havde på midtbanen. Der føler jeg, at Toni Kroos var den, der blev snakket mindst op. Og han er bare stadig den dag i dag en rigtig genial midtbanespiller. Det skal han have. Så fair play, den får han. Og vi får også lidt her. Okay. Jeg tror dog alligevel, at jeg vælger at gå med en Xhota. Også fordi jeg kan ikke rigtig gøre mig klogere på de andre. Xhota er også rigtig god. Han er i dårlig form lige nu. Men jeg tror stadig, at han har noget godt at give sig. Og han er stadig ikke verdens ældste. Han er været. Han er 26, må han jo så være, ish. Lad os tage ham. Næste mand på holdkortet. Okay. Wow. Jeg kan bare ikke rigtig gøre mig klog på de icons, der er Salah. Det er også bare lidt Salah. Han er ikke undervurderet. Det er han jo ikke. Jeg vil dog sige, at Hullet, jeg mindes, at han var meget undervurderet tilbage i tiden. Der, hvor man så ham meget spille i AC Milan. Jeg synes, han var virkelig, virkelig god, og der blev ikke snakket nok op. Så derfor tager vi Hullet. Reserver. Lad os se, hvad vi kommer til her. Vi kommer til en... Brother, der er ingen tvivl. Folk må kæmpe bias. Lige hvad fuck de vil. I don't care. Vi er nummer 8 i ligaen, okay? Vi har nogle af de bedste spillere i ligaen. Trossard er undervurderet, og det er en udelukkende grund af hans prisgæld. Vi gav, 21 millioner eller 27 millioner pund for Trossard, som har været en kæmpe gave til Arsenals hold. Så jeg synes faktisk, den er helt fair. Hvis folk vil kæmpe bias for det der, så har I ingen fodboldløjelse. Den er ikke meget længere. 4 spillere tilbage. Lad os se. Wan-Bissaka og Nkunku. Kandreva. Det er ikke fordi, jeg kan gøre mig så meget klog. Wan-Bissaka, den er sgu lidt tricky for mig. Fordi defensivt, der tror jeg ikke, der er nogen tvivl om, hvor god han kan være som back. Men offensivt, der mangler han så meget. Jeg føler dog, at Nkunku, han er rated. Så derfor så tager jeg Wan-Bissaka, som er bedre til tider, end hvad jeg måske føler, han bliver talt op til. 3 spillere tilbage. Lad os se her, hvad vi får her. Okay. Ved du hvad? Jeg er faktisk også ret sikker her. Jeg går med en Fred. Jeg føler, der er sådan en konspirationsteori om, at der er rigtig mange United-fans, der ikke kan lide Fred. Men jeg føler, hver gang jeg ser ham spille, så spiller han godt. I don't know. Det kan godt være, det bare mig, men jeg tager. Anden sidste mand på holdkortet, og vi har en... Lad os gå med en Chilwell. Måske har folk glemt til tider, hvor meget han fylder for Chelsea's hold også over på den anden wingback. Det er samme med Reece James. Sidste mand på holdkortet, lad os se, vi får simpelthen... I don't know. Foyt, han vandt VM, så lad os give den til ham. Trænerposten, skulle vi også lige til den med. Er der nogen undervurderede træner her? Ja, jeg føler Gago derovre ekstremt undervurderet. Så har I holdet her. Jeg har simpelthen taget spiller ud fra, hvilket spiller jeg føler var undervurderet. Det var simpelthen det. Så lad os springe ind til kampene og se, om de undervurderede spillere kan vinde draften. Og vi er klar. Første runde. Vi møder Fantasara, vi møder Lucio, vi møder Teron Anastiv. Vi møder faktisk lidt af hvert, og en Salah på toppen til at lige at toppe det. Lad os se, om vi kan slå det. Jeg synes godt nok, der er hul i det her forsvar. Jeg synes, der er meget hul i det forsvar. Er det undervurderet? Og så er der så meget hul, så er de vist ikke så undervurderet længere. Harry Kane op til 1-2. Så banker den ind. Så er vi ligesom tilbage. Fremad og mål. Og så er det 2 igen. Lægger dem videre. Og Hullet gør det til 2-1. Kom on. Så er det Hullet. Så er det Hullet. Så er det Hullet. Så der er altså meget plads. Der er meget plads at arbejde med. Og vi lægger den ind. Lad os da bare gøre det simpelt. Lad os da bare gøre det simpelt. 3 efter 14 minutter. Jamen, altså, jeg spiller jo også. Altså, han blev fuldstændig ødelagt ham her. Det er jo game over. Ja, det når jeg lige at sige. Så vælger han selvfølgelig bare at tage sammen. Det er så fint. Nej, det sker ikke det her. Schmeichel, hvad for... Schmeichel, han sejler. Schmeichel, han sejler jo officielt. Hvad laver han? Jamen, han er blevet maskine af et dribler lige pludselig, og jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg sagde game over lige før, det er tydeligvis ikke game over. Hvad fanden er det, der foregår?
Åh, det er godt spillet. Ja, så er vi back. Der er ikke engang offside. Jeg troede ærligt talt, der var offside. For helvede, mand. Hvorfor er der ingen? Hvorfor? Det er det de mest overvurderede spillere nogensinde. Hvad fanden er det, der sker? Hvad sker der for at stille? Oh my god. Jeg kan ikke lide de her spillere. Jeg kan ikke lide dem. Hvad? Altså sådan... How? Jamen, jeg forstår det ikke. Jeg var bedre til fodbold, men folk lige tænker, shut the fuck up. Anyways, nok om det. Det var alt omkring den her draft, hvor jeg tog alle mine, de spillere, jeg synes, der var mest undervurderede, de spillere, der i hvert fald kom frem. Kan du se mere af det her? Hvis jeg har flere fede draft-challenges i det her, så gerne skriv noget kommentarfeltet. Smid et like på den her video, og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. Peace!